Hvor kan I lidt lidt skærme? I dag spiller vi Tower Defense. Jeg lige skal til at sige, men altså, skal vi ikke bare komme i gang? Hvad er det her? Hvad er det her for en? Er det easy? Normal? Hard? Insane? Hvad er det? Turtles. Nej! Det er det største level. Altså, jeg har også de der biler, det er meget fedt. No. Og undskyld, hvis det lægger lidt. Det var fordi, vi lige har oplevet altså med det. Elbow. Personally. Easy mode? No. Okay, easy mode er helt klart god. Den der har jeg været med før. Ikke hard mode. Ikke insane mode i hvert fald. Det kan jeg finde på. Hard mode? Nej, ikke insane mode, din brud. What? Easy mode. Det er bedst med easy mode. Jeg tænker lige at sætte en sniper. Altså ikke en pil, fordi den er lidt mere mærkelig. Jeg gider ikke udtale det, så jeg sagde bare et eller andet. Jeg vidste ikke, hvad jeg sagde. Og det... Nej. Det er så nemt, det her. Og det her, det er mit skidt. Jeg ser meget streng ud. Mit sniper. Nu tænder jeg en bil, din. Okay, det virker. God. Det er ikke mig, der har sat bilen. Det er ikke mig. Se her. Jeg flyver. Hallo. Det er min motorcykel. Jeg har dog ikke så meget liv. Men altså, 15 er også så godt. Eller hvad man siger. Juhu! Det er mega godt, ja. What? Upgraden er mere end den der. What? Eller mindre. Kom så her bil. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lige der. Men i hvert fald skal jeg også opgradere den her. Det er nemlig vigtigt at have den der. Jeg har prøvet det her med før. Jeg har prøvet det. Det hedder Lilla. Hvorfor står du og spiser lava? Det er klam. Au. Next wave. Okay. Det er ikke Heidens. Ikke nogen Heidens. Ikke Heidens. Det var noget. Lige noget til wave. Yes! Min truck. Explodes. Yes, de har så meget liv. Se min truck døde. Så opgraderer jeg lige den. Kapow! Knockout! First. Close. Det var close. Der kommer den. Truck 2.
det der står dernede, der altså det plejer at være engelske eller andet sprog YouTuber. Men no, det er jeg ikke. Jeg har bare hentet af dem. Nej! Ja, mit truck. Oh, what? Kom så, kom så. What? Say no. No, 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 no. Det er ikke så godt det her. Min sniper. Kom så, sniper. Eller truck. Nej, ikke hidens. Ikke hidens. Nej. No. Nu får du med den her befil. Nu får du med min kanoner befil. Er det bare en truck 2, eller hvad? Oh god. Nej, nej. Og grunden til, at jeg ikke har lavet så mange videoer i en uge minus en dag, det er fordi, jeg var på ferie. Det var egentlig... Ej, 2 liv! Det er ikke fair. Yeah. Oh god. Ikke dig. Hvornår kom det? Nå, ikke. Jeg vidste, du var herinde. Jeg vidste det. Lige oven i købet op lidt hurtigt. Og har mega mange liv, det er ikke fair. Nej, nej. Det var det, jeg skulle sige. Yes, nu kommer min maskingun. Min maskingun, min maskingun. Nej, jeg mistede. Hej den. No. Mystery, mystery, hej den. Mystery. Mystery. No. Nej, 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 nej. Du må ikke dø, du må ikke dø. Den dræbte nogen. Yes! Den døde ikke i håbet. Na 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 na. Vi skal bare have penge. Nej, nej, ikke næste crapper. Eller, jeg gider bare aldrig, kan vi aldrig at læse det helt. Altså, tårn rigtigt. Det gider aldrig. Nej, nogen. Den der spawner går så lige for. Se! Nej! No. Yes, min maskine godt klarer det hele. Jo! Yeah! No! Jo, yeah! No! Jeg glæder mig til at få sådan wrench. 22 wrench. What? Og 400 våben. Nå, de kommer ikke igennem. Det ved jeg. Fordi den kommer min maskingun. Det hedder faktisk Trot 3. Ikke Trot 3. What? Ej, du har godt nok ikke så meget range. Ja. Skyd med din maskingun. Bom. Kom så. Kom nu bare, din dårlige pirat. Det er bare en dårlig. Så, er det så? Nej, den slukker.
Okay, jeg har det, det gør bare lige info. Det der ligner min ven. Det gør det. Min ven hedder Lampeskin. Han der hedder Legendar. Min ven hedder bare Lampeskin. Og i virkeligheden hedder han Legendar. Og det der sidste masse, det er det, jeg hedder. Det er ikke. Yes! Det var godt. Og så kommer jeg af med det. 26.000. Yeah. Nej, er det nu bossen kommer? Det er heller ikke nu. Det tror jeg ikke. Nej. Jeg glæder mig til de der typer fede, der kommer. Det er jo overhovedet kommer. Nej, jeg gider ikke rykke med skærmen. På et tidspunkt kommer der også en måleboss, og det er den sværeste boss i hele verden. Nej! Og jeg har 4 rings. Og hvad? Run. Yes! Jeg nikkede bare mega meget. Hov. Hvorfor hopper jeg på mig selv? Au. Bare roligt. Se min tank, at den ikke bare sød og pæn. Det synes jeg. Skyd! Wow. Nej, ikke den boss der. Hej den der. Nej. Den dør alligevel. Boom! Men nu har den der ikke så meget liv. 32 liv. Det er altså ikke så meget bare lige info. Nej! Skyd dem! Nej! Det var ikke det, der var meningen. Det var ikke det. Nej! I skal ikke derhen. Nej! Det skal I bare overhovedet ikke. Jeg kunne måle tilbage. Og det er en hel masse batteri. Ja, fordi så kommer mine biler. Og tager dem alle sammen og ting. Og det er så... Vi kæmper om at få, at en ting kommer. Det der muligt. Du har opgraderet min lækre skin. Hvorfor kan jeg lækre skin? Jeg ved ikke engang, om det er det, han hedder. Hej alle sammen. Det har været hyggeligt. Jeg har stadig 100 liv. What? Vi er lidt på spanden. Altså sådan lidt på spanden, altså. Nice. Hej. Nej! Just. Det var hyggeligt at møde jer. Men hey, jeg tror, jeg slutter episoden af. Husk at like og subscribe. Der skal være plads til alle i hele verden. Hej! Og 3, 2, 1.